I said at this door, please, Paul. Vi har været hyggelige. Vi har været glade. Og vi har snakket fandme døre af. Det sætter vi også stor pris på. Vi understøtter til hver en tid grundlovens paragraf 79. Det er den der med ytringsfriheden. Vi er glade for, at så mange har ønsket at ytre sig i aften. Også mens vi spillede. Tak for det, tak. Det skal I have en stor tak for, at vi det er vores ønske, at I vil gå ud i verden, og på den måde, I opfører jer, vil være med til at gøre verden et sjovere sted at være. Bare sådan i al almindelighed, og også gerne ved særlige lejligheder. Well, you can do anything for that other red blues with shoes. Turn around. You can do anything for that other red blues with shoes. You can do anything for that other red blues with shoes.